er taget til Højbjerg ved Tangesø for at møde en mand, der i stedet for at gå på pension som 65-årig, begyndte at køre motorløb. Og her i 2017 runder Steen Laursen 74 år, og han har ingen planer om at stoppe. Vi skal tale med ham om hans biler, som næsten alle er mærket Fiat Abarth. Og som den gentleman han er, så kører han alle bilerne ud, for at vi bedre kan filme dem. Hej Steen. Hej. Vi er på besøg heroppe i Højbjerg, hvor du bor, og din Fiat-samling. Ja. Vil du fortælle lidt om, hvordan det startede? Ja. Hvis I har meget tid, så er det en lang historie i hvert fald. Ja. Så du, i 60'erne, der var jeg værkfører for Fiat i Hadsten i 10 år. Og der kom der nogle af de her biler til landet dengang. Der var jeg mekaniker på, men jeg aldrig kørt i dem. Og så sker det der, at jeg trækker mig helt ud af det, flytter herud og starter for mig selv. I 74. Og så har jeg sådan gået og tænkt over, at jeg vil gerne have sådan en af de der originale arbejdere. Og så siger jeg til en kammerat, jeg har der italiener, at man kan skaffe mig sådan en bil. Så siger han, det kan du ikke få, selvom du har penge, fordi jeg ikke til salg. Så siger jeg, okay. Så tog det 10 år. Så var det en, der ringede, at tage sådan en bil til salg. Så kører han ned og henter bilen i Italien for mig. Og det er den her. I 2006. Så da jeg fik den hjem, så tænkte jeg, hvad fanden jeg skulle med sådan en bil, for jeg har aldrig kørt ræs. Jeg var så bange for at køre stærkt. Jeg var bange for at køre ud på vejen for i almindelig trafik. Så gik jeg og kiggede lidt på den, og så tænkte jeg, det kunne jo være sjovt at prøve at køre lidt ræs. Så meldte jeg mig til nu ved det her hillclimb. Det er, hvor vi starter på tid, hvor vi kører hver for sig. Starter med 1,5 minutters mellemrum. Så hvis det sker noget, så er det min egen skyld, så er det ikke de andres skyld. Og det startede med i 2007, og der blev jeg så Danmarksmester i 2007. Det første år? Yes. Så tænkte jeg, det var fanden så alligevel. Så gav jeg mig til at købe bane i 8. Så blev jeg en banemester i 8. Og nu har jeg været mester 5 gange. Og den her har jeg været mester 3 gange. Og så har jeg selv bygget nogen bagefter. Men det her det er en original bil, der er hentet i Italien. Og den har en bog, hvor der er ført 330 løb i. Og der har jeg kørt de 33. Men så sælger jeg bilen. Og den har været væk i 5 år. Men når jeg så købte den tilbage, så nu er den her igen. Jo, så. Der var en, der hed Carlo Abarth. Han boede i Østrig. Og han kunne godt lide de små fjatter. Men de kørte ikke stærkt nok dengang. Så køber han 20, 30, 40 stykker ned på fabrikken ad gangen. Så sætter han nogle fede hjul på dem. Og så laver han dobbelt så mange heste på motoren, som de er født med.
Og så var hun beregnet til gaden jo. Og i 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, der var de verdensmester på baner rundt omkring. Jo. Og ellers er der sådan set ikke noget specielt med den her bil fra fabrikken her. Bortset fra, at den er forstærket nogle steder, og den har fået nogle fede hjul på. Og så er en køleren foran, og så er en lidt større motor. Det kan vi gå hen og kigge her. Men motoren er sådan set, den er født med 600 kubiks motor, og det laver han om til 982 kubik, og den giver omkring 80 hester, og den gav 33, da den kom fra fabrikken. Men så, de er jo ikke beregnet til ræs, men han blev ved med at opdatere til dem, sådan at hvis folk ville til at køre stærkere og stærkere, så ville de bare gå hen til ham og købe nogle fede ting til en og bygge på ham. Jo. Og sådan var det. Og så, jeg har aldrig været fascineret af de små biler her. Men nu er jeg også værkfører ved Fiat dengang. Vi solgte dem jo i stakkevis. Og den første tune, vi lavede på sådan en Fiat, det var skar et stykke af gearstang og sådan en anden knop på. Ikke? Så var den jo tune, og så en klistermærke på, hvor der stod arbejde. Ja. Sten, der er en detalje i siderugen. Vil du fortælle om det? Ja. Der er et par huller her, og så er sådan lidt huller rundt om. For det første så er det varmt at køre i sådan en racerbil. Men en gang vi var til briefing, der sagde han til os, at han fandme ikke havde snakket mobiltelefon, når vi kørte. Så rækkede jeg hånden op, så sagde han, at man ryge min pive, ikke? Og det er derfor, jeg så har lavet huller om. Og så har jeg gjort det siden. Jeg har kørt med piven i munden. Og en gang jeg skulle på podiet ude i Aarhus, så sagde speakeren om publikum må få min pive at se, så havde jeg den jo i lommen, så de fik den at se alle sammen. Den pive, den er meget omtalt, ja. Og den ryger stadigvæk. Ja. Du solgte din første Fiat her. Hvad gjorde du så? Ja, så synes jeg, det var sjovere at selv bygge en med til, og så køre fra den originale. Og det har jeg gjort. Og derfor kommer den her frem. Men så gik det så godt, så begyndte vi at købe flere og flere, ikke? Og den her har været mester også, men den er faktisk ikke rigtig bygget til at køre ræs. Det er jo meningen, at vi kører hen til bæren søndag morgen til at fornøjes tur, men jeg sætter ski godt i den, så derfor har jeg kørt ræs i den også nu. Men det er faktisk meningen, at den skal kobles ud nu af systemet, så den kan blive bevaret, som den er. Hvor meget har så vundet i den her bil? Jamen, hør nu her. Jeg har kørt 80 løb, og jeg har 75 pokaler. Fordelt over tre biler. Og hvor mange er den her og den anden, det ved jeg sgu faktisk ikke. Der er noget kendetegnende, Sten, og det er, at du har nummerplade på alle dine biler. Hvorfor? Det er fordi, vi kører noget der her hele tiden, og det er offentlige veje, vi kører på. Og det er et stykke offentlige veje, der bliver spærret af, hvor skal vi se, hvor vi kører hurtigst 10. Men det er ikke på det ruten, vi har brug for nummerpladen. Det er, når vi kommer til mål, så skal vi køre tilbage til start. Og det kører vi på offentlig vej. Derfor skal vi have nummerplade på. Den er bygget som en rigtig racerbil. Den kan fandme køre stærkt. Men jeg har også slået en koldbøt i den. Det er derfor, at den ingen tern på taget, fordi den har fået en ny tag. Derfor. Men jeg tror, en hver skal prøve det der, ellers så kører du ikke til grænsen. Du ved ikke, hvor grænsen er, før du har prøvet det til. Jo. Og det har jeg prøvet. En gang. Det sker ikke mere. Jeg har et detalje der, hvor jeg skrev en huskhjul på min bagskærm. Så siger folk, hvad fanden ligger du og ser om hjulene på? Så siger jeg, nej, jeg kan ikke huske, at jeg har fået dem spændt. Det er derfor, der står husk hjul. Det gør det på dem alle sammen. Hvornår kommer den her så ind i billedet? Ja, siger du, jeg solgte jo den original. Og den kunne jeg så ikke undvære på et eller andet tidspunkt. Så rejste jeg faktisk til England og købte en mere mad til. Og nu kan du se, nu står der Olle og far i ruen der. Og det gør det faktisk på dem alle sammen. Det er fordi, jeg har aldrig kørt ræs. Jeg tager licens og giver mig til at køre som 65 år. Der var jeg oldefar. Så jeg her aldrig anden oldefar i kredsen i dag. Når der er faktisk mange, der ikke ved, hvad jeg er her. Men de ved, hvem oldefar er. Og den har jeg kun købt for at have sådan en. Men nu har jeg så købt den anden tilbage. Ikke? Men den her har aldrig kørt ræs. Den kører bare på gaden. Jo. For det var de beregnet til alle sammen. Der er jo også en afart i din samling her. Hvordan kan det være? Ja. Jeg har egentlig altid været meget fascinerende af en NSU, og der er mange, der ikke ved, hvad en NSU er i dag. Men det er altså en Audi. Audi købte de der biler, for de var meget teknologisk frem dengang, så Audi de købte dem.
Og de er jo meget fascinerende som racerbil. Men jeg har aldrig skudt i sådan en bil. Så tænkte jeg, det kunne gå sjovt på at have en. Og så købte jeg en. Det er 10 år siden, jeg købte den. Så kørte jeg et løb i den på Jyllandsringen, så kørte jeg en anden en. Og det har jeg aldrig gjort før. Og det var jeg faktisk lidt ked af. Og så gav jeg selvfølgelig bilen skylden. Men det er jo ham inde bag ved rettet, det er jo galt med. Så sælger jeg bilen. Og så er den væk i 5 år. Og ham, der købte den, han har aldrig kørt en. Så derfor har jeg købt den tilbage, så det er sådan set for at udvikle mig selv, at jeg har købt den bil. Jeg ryger piven, og det har jeg gjort, siden jeg var 6 år gammel. Og hver gang jeg banker den ud, så banker jeg den ud på den skuffe her. Men det er 20 år siden jeg holdt, fordi skuffen er lige ved at slidt op. Jo. Men jeg ryger stadigvæk piver. Og jeg ryger de piver her, fordi de er billige, fordi jeg er nødt til at have sådan en i munden, hvis jeg skal tænke. Og en gang imellem, så tager jeg den ned i en oliespand, så går jeg bare hen og tager en ny. Men når det er 10 år siden, jeg har lagt med at købe en ny pive, derfor har jeg gemt alle de gamle ligger rundt om. Så renser jeg dem, og så starter jeg forfra. Jeg har sagt, at den dag, jeg ikke har flere piver, så har jeg lagt med at ryge. Men jeg har et par tusind, der ligger, så det går nok. Hvis du nu var kommet her for 25 år siden, så var det nærmest en af Rolls Royce, der har været her, fordi jeg har faktisk hele mit liv været igennem alt. Jeg har lavet motorcykler, jeg har lavet biler, jeg har lavet Nimbus, jeg har lavet BSA, jeg har lavet Harley, jeg har lavet Rolls Royce, jeg har lavet Ferrari, jeg har lavet Vespa, jeg har gennem hele turen, og jeg startede med de biler her i 60'erne. Der blev jeg værkfører ved færdig hastigheden, og der havde vi alle de små biler her. Og så startede jeg for mig selv her, og så ville jeg ikke lave flere fjerde, så ville jeg lave alt muligt andet. Jo. Og så har jeg været igennem hele turen med. Hele rækken har jeg faktisk været igennem. Og når jeg så kun fjerde tilbage, men de siger også, at Ravn han vendte tilbage til udgangspunktet. Og det er jo cirka 50 år siden, jeg har lavet dem her, og nu laver dem så igen. Jo. Det vi har på liften her, det er en mad til dem, der står ude i gården til ræs. Fordi jeg vil godt lave racerbiler for andre. Fordi vi skal, des flere vi bliver, des sjovere bliver. Og jeg er faktisk den ældste i klassen. Og til at begynde med, dem jeg har lavet, de kunne kun kigge ind ad bagruden, ikke? Men efterhånden så er de begyndt at komme og kigge ind ad sideruden til mig. Så den der, jeg skal kigge ind ad deres bagrude, så kan det godt være, at jeg holder. Jeg ved ikke. Okay.